Hej alle sammen, det er påske. Der er en uge til vi mødes. Jeg glæder mig rigtig meget til at møde jer alle sammen. Når jeg er færdig med at lave pizza til hele familien, så skal jeg sætte mig ind i denne her nye Donna Sampler trommemaskine. Jeg glæder mig rigtig meget til at komme og præsentere den og alle mulige andre fede ting. En af tingene jeg vil tage op, det er den ting vi alle sammen bliver ved med at få at vide som trommeslager. Det er, I fylder for meget, I larmer for meget. Jeg har en løsning. Vi ses.